Hej Krebs, og rigtig glædelig jul! Nu blev det december måned, og sikkert en fantastisk periode, at vi går ind i. Jeg vil lige starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skulle klikke ned i hjørnet og sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Når det så er sagt, så er den her video til Krebs, Sol, Måne og Ascendant. Jeg vil anbefale dig altid at se din Måne og Ascendant-tegn, fordi nogle måneder vil de altså resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Når det så er sagt, så synes jeg bare, vi skal komme i gang, fordi at jeg har så mange kort til dig, og det er sådan en fantastisk måned. Jeg er vildt begejstret. Jeg har jo taget hul på min nye Starman-kort her, og det første, jeg lægger mærke til, det er fugleburet heroppe, så endelig slipper du dig selv fri, kære Krebs. Endelig er det på tide, at du basker med vingerne. Vi har vingerne heroppe, så du kan virkelig smide din... din forbehold og vise verden, at du kan flyve solo, og du er en fri fugl, og du kan slippe fortidens spøgelser i den grad. Du kan næsten se de der, det er svært at se, men det er to fuglen Fønix, vi har her, og i midten der har vi den her blomst. Og blomster er symbol på selvudvikling, og det er lige dit hjertesakra, så du får i den grad her i december måned ryddet ud i alt det, som der har tynget dig, alt det, som der har holdt dig nede, og det er altså med til at skabe en kæmpe udvikling for krebsen her i december måned. Vi har altså også den orange kjole, og prøv lige at se. Der er blomster på kjolen. Ej, det tror jeg ikke engang, du kan se. Men det er der altså. Der er små blomster på kjolen i selve, i stoffet. Og hun sidder på den her sten og prøver at holde balancen. Og hun er glad, og hun har det rigtig godt. Vi har alle de her grene, som kommer ind fra siden af. Og når jeg ser grene, så handler det om at blive grounded. Det handler om at virkelig at få sin jordfæste igen. Og mærke jorden under sig. Så du får i den grad altså sorteret ud i gemmerne. Og selvom at det ligesom virker som om, at tingene måske er lidt kaotiske i starten af måneden, så har jeg altså lyst til at sige, at det er altså kun midlertidigt. Og det er altså, fordi du gennemgår den her oprydningsproces. Hun har foden nede i det røde vand, så du er i den grad i ved at få forbindelse til dine følelser igen. Og så har vi nyrerne. Prøv lige at se, det har jeg slet ikke lagt mærke til. Vi har nyrerne her, som er forbundet. Jeg kan ikke se, hvad de er forbundet til. Og nyrerne, de er næsten også, de kunne næsten også ligne et barn, altså en baby. Så jeg har altså lyst til at sige, for nogen bliver det altså også måneden, hvor du kommer til at blive befrugtet, blive beriget med et barn. Og for andre, der er nyrerne altså i fokus, og nyrerne er jo det, som er med til at rense alle vores affaldsstoffer. Så måske er der altså nogen, der smider alkoholen på hylden. Måske der er nogen, der simpelthen tænker på at spise mere økologisk og mere sundt i december måned. Man kan lige så godt starte december, som man kan i januar med at være sund. Og det vil der altså være fokus på for nogle personer. Jeg skynder mig videre til det næste kort.
Og kortet, det er døden. Det er en af mine favoritkort. Det tror jeg ikke, der er nogen, der er i tvivl om. Og døden kommer med en afslutning, og hvor der er en afslutning, er der en ny begyndelse, så tingene begynder virkelig at spire for dig. Du kan ligesom lægge alt det her, du har kæmpet og slås og slås med i år 2018. Det kan du lægge bag dig, velvidende, at det, der venter her i december og endnu mere i januar måned, det er så spændende og så fyldt med lys, energi og vitalitet. Og hvad har vi? Vi har altså blomsterne. Og som jeg plejer at sige, blomster er symbol. Vi har blomsten herovre. Blomster er symbol på selvudvikling, så du gennemgår virkelig den her selvudvikling, så det basker. Og vi har cirklen heroppe i hjørnet, og cirkler er tegn på afslutning af cykluser. Så der er så mange symboler, jeg kan næsten ikke få armene ned af ren begejstring. Og så har vi altså også solen lige midt i panden på den her, hvad hedder det, på døden. Og det åbner altså virkelig op for dit tredje øje, så der er altså virkelig også en gennemstrøm af dine spirituelle evner her i december måned. Wow, det er mange budskaber på én gang. Hold på, hat og bredder, for jeg har altså en tendens til at snakke lidt hurtigt, når jeg bliver så ivrig, det beklager jeg. Jeg skal nok huske, eller prøve at huske at trække vejret undervejs. Så har du temperance. Du bringer dig selv i fokus. Du står i det her flammehav. Der er altså nogle opgørelser med fortiden. Vi har de her personer, som nærmest springer ud fra hænderne af. Så der er altså nogle, der er virkelig fokus på de mennesker, der er i dit liv. Skal de blive? Skal de gå? Skal de tættere på? Skal de langt væk? Hvad er din rolle i alt det her? Du kommer virkelig til at kunne mærke din mave og dit underliv her i december måned. Men der er altså også nogen, der kommer til at hviske dig lidt i ørerne. Din intuition er særlig skærpet her i december måned. Du er virkelig åben for budskaber. Vi har altså øjet heroppe. Der, så kan du se det nærmest som sådan en slange, og det er altså bare symbol på den her, at de tredje øje i den grad er hammerne og bankene, altså det er virkelig aktivt i december måned, og det er altså også den her kæmpe udvikling, som du gennemgår. Vi har vandet hernede, og det slår gnister i det her vand, så der er altså virkelig fuld fart på med følelserne. Jeg har altså lyst til at sige, at du single derude, så får du altså øje på en her i december måned, som virkelig sætter stød i dig. Det kan forstås på mange områder, det vil jeg ikke uddybe nærmere. Hvad er det, vi har her? Det er svært at sige, men det er altså lidt som om, at der er et ansigt der. Jeg ved ikke, om du kan se det. Så apropos det her med, at der er altså nogen, der kommer til at have held i sprøjten med at få et barn i ovnen, skulle jeg til at sige. Eller det kan også være, at der bliver plantet en kilderne summe i fornemmelse, apropos en forelskelse, som simpelthen kan spire her i december måned. Men der er virkelig fuld knald på. Og jeg har altså trukket et ekstra kort, fordi, hvad hedder det, det her kort, det fik du i bundkort. Og jeg kunne ikke lade være, fordi jeg blev så begejstret. Og du har fået det Starman-kortet, det er selve David Bowie, du kan næsten se det. Og der har vi altså babyen igen herinde i maven. Jeg tror dårligt nok, du kan se det. Nå, men det må du fantasere dig til, fordi det tror jeg ikke, du kan se. Men prøv lige at se, du er i stedet. Du er i centrum. Du er dig, der har kontrollen over, hvilken retning du vil, og hvilken retning du skal gå. Du kan næsten se, hvordan det ryger fra fødderne af, så du finder virkelig den her energi, og du brænder op, altså du brænder op med den på en positiv måde, fordi du kan ikke vente med at få den ud, du kan ikke vente med at komme i gang med alle de her nye projekter, og han er sådan overordnet grøn i farverne, og grønt er håb, så endelig kan du se lyset for enden af tunnelen, endelig kan du se og mærke, hvordan det fæstner sig, alt det her, som du har kæmpet og slås med, alle de her
indre dæmoner, alle de her cykluser, som du har arbejdet med hele år 2018, begynder virkelig at du kan virkelig se den her udvikling i december måned, det kommer virkelig til at gå stærkt for dig. Igen, så har vi altså et symbol på heroppe. Det er både grøn, og umiddelbart har jeg altså lyst til at sige, at det er symbol på solen, og solen kommer med glæde, varme, harmoni, lykke, alt det positive ind i vores liv. Solen kommer altså også med, altså kommer og varmer os, kommer og når vi fryser, så sørger den for, at vi ikke fryser, og vi får virkelig den her gode energi i hele systemet, så det du er virkelig i stødet i december måned, kære krebs. Hvad hedder det? Det næste kort, du har fået, der har vi igen dig, der brænder op, fordi du simpelthen er fuld af lyst og begær. Du er fuld af charme, og du sætter dig selv i centrum. Altså, vi har giftslangen, som snor sig om dig, men den er du overhovedet ikke bange for. Så selvom at der skulle være noget i dit nærmiljø, som er lidt giftig, så er det ligesom om, altså ind af det ene øre, ud af det andet, fordi du har det bare dejligt, varmt og lækkert. Der skal altså meget til for at få dig ned med ørerne her i... Men få dig ned med nakken her i december måned, fordi du er i den grad i hopla. Og så har vi altså naren kommer med nye begyndelser. Det her med at ture og tage chancen mod noget nyt og ukendt. Og jeg har altså lyst til at sige, at du single derude, så bliver det altså med al sandsynlighed en, som er aktiv inden for det spirituelle, fordi vi har de lilla i farver, som symboliserer magi og det her med at kunne spå om fremtiden, det her med at kunne hele, det her med at have de her energier, men det er ikke ens betydende med vedkommende dyrker det, men som den grad har evnerne, og prøv lige at se, hvordan han skuer til dig. Han har altså et godt øje til dig, og det er også selvom du sidder og er mand derude på den anden side af skærmen. Og han holder fast, han holder i den grad fast, og han holder fast i de røde farver, og det kan vi godt lide, fordi rød det begær, det er lyst, og der er altså virkelig i den grad en seksuel spænding her i december måned. Amen, altså, det er bare helt fantastisk, og så har vi altså også æblet. Æblet kommer med det her med at være befrugtelig, og når jeg siger befrugtelig, så behøver det altså ikke kun at være en graviditet. Det kan også være nye begyndelser, det her med du er virkelig i centrum. Du er så naturlig, som du er, og du er så sprudlende og fuld af energi. Altså, man har jo bare lyst til at tage dig op og tage dig med hjem. Altså. Så virkelig det her med, at fordi du har så meget power, så får du altså sat fod i andre mennesker, som føler sig heldige og befrugtelige. Sådan kan det også forstås. Og så har vi altså cirklen hernede, som hun kommer ud af. Så du springer altså ud som et helt nyt menneske her i december måned, og altså fantastisk måned at gå i møde for krebsen. Jeg har selvfølgelig også trukket nogle hjælpekort til dig, og du har fået at gå fremad, gør dig klar til positiv forandring, så virkelig sæt dig selv forrest i køen her i december måned, for der kommer til at ske så meget glædeligt for dig, kære krebs. De syv himmelske dyder, nøglen til godhed. Og endnu en gang, der har vi stjerneskud, og hvor der er et stjerneskud, der må vi ønske. Så hvad er det, du ønsker, kære krebs? Det kan blive dit her i december måned. Sikke en julegave at få. Og så har du fået potentiale. Tænk stort om din fremtid. Sæt dig selv op på den her piedestal og vis verden, hvor meget du shiner. For du fortjener i den grad den opmærksomhed, som du får, for du er intet mindre end fantastisk. Så har du fået drømme. Tro på dine drømme. Lyt til dine drømme. Dine drømme har vigtige budskaber.
budskaber til dig her i december måned. Skriv dem eventuelt ned, lav en drømmedagbog, for det vil hjælpe dig. Jeg hjælper i øvrigt også med at tyde drømme, så kontakt mig, hvis du har svært ved at tyde en drøm, som du har brug for hjælp til. Det sidste kort, det er dragen. Opdag dit mod, så ud at være modig, ud at tage nye chancer. Bliver du tilbudt nye chancer, så er det bare at springe på dragen og tage ud på det her eventyr, for du trænger til det. Det aller sidste kort, det er hvilken sten eller krystal, som kan styrke dig i december måned. Og du har fået en citrin. Unødvendige bekymringer. Giv slip på den byrde, det er at have bekymringer, ved at give dem til Gud og få healing og løsninger. Ja, sikke en fantastisk måned. Og prøv lige at se, der har vi altså turtelduen i centrum. Det er intet mindre end fantastisk. Og de lilla i farver, det er jo altså en genganger med de lilla i farver i den her måned. Og lilla er altså tegn på magi, og det her med, at der er noget magisk over situationen. Men der er jo generelt også noget magisk over julen, må man sige. Tusind tak, fordi du lyttede med. Smid en kommentar, hvis du har lyst til det. Del eller like opslaget, hvis du har lyst til det. Tak, fordi du følger med. Og ønsker dig og din familie en helt igennem fantastisk jul og rigtig godt nytår. Pas på jer selv derude. Hej!